Ja. Den er Lise. Jeg tror bare, det er fordi, den ikke vil ligge sådan der. Jeg tror ikke, det er det er kun det ene. Ja. Fucking syg. Vi der er, hvad hedder det? Tilståelsesstolen og... Ja, nej, tilståelsen kan det, og det tror jeg ikke, du skal gøre. Nej, jeg har bare lidt at sige. Det ligner heller ikke, hun kan lide dig, altså. Nej, til at sige, men jeg tror, der bliver hun savnet i hvert fald. Du kan godt beskæftige med, at jeg tager mig så. Beskæftige. Det er vi. Okay. Ej, slap mig af. Okay. Jeg har den. Jeg tror mere, det er en, der har dig. Hvad så, Peter? Som siger, det er tilståelsesstolen, den her. Men nu skal du høre her. Kan du huske dengang, vi var i byen på din 21-års fødselsdag? Hvor du skulle prøve at lave brandmandsløft? Det gik jo ikke særlig godt, vel? Hvilket resultat efter du løftede mig i 3 skridt. Goddag, du smadrede hovedet i asfalten, og jeg smadrede højre side af kroppen. Og hvem kommer rundt om hjørnet? Det gør politiet jo. Og spørger, om der er noget galt. Nej, det er der som sådan ikke. Men Jack han skynder sig over og siger, at der er ikke noget galt. Det tror de jo så ikke på. Men hvilket resulterer så i, at vi ligger på jorden, og nogen siger, at de skal hilse på politiet. Og vi vinker om med begge arme og siger, hej hej. Og politiet kører så videre. Men det er så lidt en anden historie. Men okay, fair nok. Videre. Hej Peter. Ja, du ved godt, hvem jeg er jo. Så piraten Kasper. De historier, jeg plejer at fortælle, det plejer at være enten at handle om, hvor stive vi har været, eller hvor skæve vi har været. Det plejer som regel altid at være hjemme hos mig, hvor vi har været skæve, så det. En af de historier, jeg vil fortælle, det er sjovt nok en af de første gange, Peter han nogensinde røg has. Så sidder jeg godt nok hjemme hos Peters far og Peters lillebror. Så sidder historien, så jeg ved ikke, hvor fedt det er. Men alligevel, første gang Peter han røg, der sad vi hjemme hos mig. Og vi sad røg som sædvanligt. Og Peter han skulle så prøve at simpelthen ikke kunne suge, og det kunne han jo sjovt nok ikke. Og vi sad altså og sagde suge. Og Peter han fik simpelthen så meget vand om i munden, så han fik det ned i lungerne, og Peter han begyndte bare at hoste, så han simpelthen næsten begyndte at brække sig ud over hele mit gulv. Jeg ved ikke, om du kan huske det, Peter. Jeg synes, det var rimelig sjovt i hvert fald, for min mund blev rimelig sur dagen efter, og 7 kilo oksekød og halvanden kilo føderand efter. Så synes jeg nok, det var rimelig sjovt, men okay. Jeg håber, du har det godt, Peter. Det har jeg fandme ikke, mand. Hej Peter. Den historie, jeg vil fortælle, er en første gang, jeg husker, nej, anden eller tredje i hvert fald. Og det var nede på poppen, og du var fuld, som du plejer at være, når jeg møder. Og vi festede, og det var rigtig hyggeligt, og jeg kan huske, jeg spurgte dig, hvordan du kom hjem, og du sagde til mig, at det skulle du nok finde ud af. Og så var jeg i skole næste dag, det var hverdag, og på vej hjem mod bussen, så ser jeg dig ved siden af søen, så du har overnattet der, og så vi tog hinanden i hånden, og så fik vi en øl, en godmorgen, og så tror jeg, vi tog bussen hjem. Det er min. Hej Peter. Så er det min tur. Kan du huske dengang, at du har været udstationeret på Anborg Skov, og du var hjemme hos mig af en eller anden årsag, som du sagde nok udbrugt. Kan vi have et tema her? Jeg fik så en opringning fra min veninde Mette, som bor i Randers,
om, at hun var altså over at besøge sin kusine i København, og nu skulle jeg bare komme derind. Jeg spurgte, om du vil med, og det tog der omkring 2 sekunder, før du sagde, okay. Vi tog så derind og var i byen, og jeg tror, jeg seriøst er den eneste person i hele den omgangskreds, der nogensinde har set dig danse. Jeg vil ikke fortælle, hvordan det så ud. Men hvis der er nogen, der har set, hvordan en stork jager frøer i en mose, så er det nok ikke helt ved siden af. Men jeg kan så også bare huske, at vi endte så hjemme ved min kusine, hvor vi fik lidt mere at drikke, og vi så lagde os til at sove. Og da jeg vågnede op næste morgen, lå der 7 beskeder på min telefonsvarer eller noget, som generelt lød sådan her. Cirka. Det jeg så fandt ud af var, at kusinen her havde åbenbart først gerne ville noget med dig. Selvhuset ville hun ikke noget med dig. Faktisk til det punkt, hvor hun sparkede dig ud. Og du klokken 3 om natten blev nødt til at finde ud af, hvordan fanden man kommer fra. Jeg ved ikke, om det var vandløse eller hvad det var. Og ind til fodbanegården og så videre ned til Vordenborg, hvor du så måtte komme hjem og sove. Men om ikke andet, det var meget underholdende at høre på, og jeg skulle hilse fra min veninde og sige mange gange undskyld, for hendes kusinens vej.